Det her, det er David. David Cueto Alcacid. Pigernes ven. Han ved altid, hvor pigerne er henne. Og til fester kan man aldrig nogensinde finde ham. Ham i den blå, det er William. I kender ham sikkert fra Far til 4, hvor han spiller den onde Dennis. Men han er overhovedet ikke sådan i virkeligheden. Han lægger stemmen til tegnefilm, mest af på Disney Channel. Nok derfor han snakker så meget. Han kan aldrig nogensinde holde sin kæft. Men han er alt for grineren. Hov! Bodybuilderen. Endnu en David. David Højer. Man kan få smadret sit ego, når man står ved siden af ham. Eller lad mig sige det på den her måde. Han ser alt for godt ud i undertrøje. Jeg er i hvert fald ikke misundelig. Harley Mus. Vores egen joker. Det er ham, man ringer til, hvis der er problemer. Der går rygter om, han har knaldet med Chavang. Og ja, det er hende fra Paradise Hotel. Men hey, det er bare rygter. Oliver, min tvillingbror. Gruppens lille ninja. Det er stykker lavkage, vi absolut ikke kan undvære. Ham, der opfandt udtrykket. En for alle, alle for en. Og ham, den flotte fyr. Det er mig, Sebastian. Det her er gruppen. De fede drenge, der valgte ikke at tage med på skiferie. Vi er den hårde kerne. Der er ingen grænse for, hvad vi kan finde på at lave, når vi er alene hjemme. Og den her ferie, det skulle blive en af de fedeste ferier nogensinde. Altså, dagen startede meget fint. Altså, vi mødtes, hyggede, vi tog herhjem. Og så gik der lidt tid. Så begyndte vi bare at stene så meget. Nu sidder William bare og spiller klaver. Jeg magter bare ikke mere. Så han kan ikke engang finde ud af det. Jeg prøvede at lære. Men så er der i aften. Så er der fest. Jeg skal bare være så fuld. Helt vildt fuld. Bare det, jeg går efter. Så håber vi bare, at resten af ferien bliver fed. Ja, jeg tror sgu, at det bliver rigtig, rigtig fedt i aften. Der skulle komme ret mange, tror jeg. Jeg tror, der er blevet inviteret omkring 60 eller sådan noget, så det skulle blive meget godt. Og vi har fået købt vodka og det hele og sådan noget, så det bliver sgu rigtig fedt i aften, så jeg kan allerede mærke, at det er en god start på vinterferien her hjemme i lille Danmark, så det bliver rigtig fedt. Bare sidde rigtig nede. Ja. Ej, altså. En 6'er. En 3'er. Og så bliver den grim. Og jeg er ved at filme mig, det alle pigerne drikker. Det er næsten ynkeligt. Ej, hun er helt, men hun kløjser indenover. Hun kløjser i den. Det er Laura. Man kan sagtens høre musik. Jeg har mere øl der. Sagtens høre musik. Og så, jeg har lidt planer om, at ham her, han skulle med i filmen. Ja, men også bare, at han skal sgu med til festen. Han skal med. Jeg synes, vi skal have ham ind på. Det er jo en knækker. Egentlig vil jeg, men det kan jeg så ikke. En nødeknækker. Ja, det skal man så se ham bagpå. Det er fordi, han knækker nødder, nemlig. Hallo. Ej, for satan! Var det dig? Var det dig? Ej, var det dig, Philip? Nej, jeg var ikke. Jeg stod her. Jeg stod her. Hvem var dig? Hvad? Var det dig? Det var det, jeg var måden af din hånd. 55. Det er ikke noget. Hvor det er det?
kender Dennis fra Far til 4. Og vil du meget gerne have en autograf af ham? Ja, det vil jeg rigtig, rigtig gerne. Prøv at høre, det har jeg sørget for dig. Super. Dennis, a.k.a. William, vil du gerne komme ind? Jeg hedder William Høgh og spiller Dennis i Far til 4, og du får hermed en lille autograf. Ej, det er... Må vi lige se den, Emma? Så, nej, den er meget lille. Men den er der. Tak. Så er det gjort. For satan. Så vælter vi videre. Nu er min dag reddet. Jamen, hvordan har du det lige nu? Jeg har det så godt. Jeg er så glad. Efter du har fået en autograf af selve Dennis. Glad. Jeg vil Det også er være du. utrolig. Det var målet i mit liv. Var det Det var det. Hold da op. Hvordan har du det, Dennis? Jeg kan ikke sige, at jeg er overrasket. Fordi det sker tit. Og så jeg vælger ligesom det der med liv med, hvorfor ikke bare tage mig som William, ham jeg er. Men jeg ved godt, det er bare den der stjernestatus, jeg lige skal have. Ikke? Men jeg kan jo ikke gøre for det. Laura er grim. Det var helt... Og så er I sammen. Flø er grim. Du skal fandme vise jer, hvordan man holder en fødselsfest, mand. Kom her. Hold op, mand. Så filmer vi. Så er det godt. Hold fedt, for der er fest der. Kan du se? Du har set det, ikke? Du har set det. Jeg har en lille... Lilla, du filmer med her. En smuk film, jeg har. Det er her. Meget køn egentlig. Ja, ja. Og det ved du godt. Du går ind af mig. Mange pænt. Og øltårn bliver bygget. Øltårn bliver bygget. Du se, hvordan man gør her. Man kan bare røre. Du vil lige se, okay? Og lige se, hvordan man bare rører, og så vælter den. Er du klar? Hvorfor tager I ikke de her af? Sådan her bliver bare væltet med det samme. Og det er ikke noget at komme med, at jeg gerne vil vælte det der, men sådan bliver det bare væltet. Nu tror jeg lige lovligt dæk på. Nu tror jeg... Hey, hallo. Prøv lige at gå væk. Hallo, kom nu af, mand. Jeg er ikke... Hallo. Undskyld, mand. Kom nu af, mand. Ej! Hvad er højdepunktet på den her fest, synes I? Det var med Dennis. Dennis, hvor er det Dennis kommer fra? Fra Far til 4. Hvad er det, han hedder rigtigt? William Høgh. William, kan vi lige få dig at komme op og give en autograf til pigerne? Dennis! Der var jeg. Og så skal vi lige som tro. Nej, kan vi ikke få den her? Nej. Hvor vil I have den, Vi piger? skal åbne en gang, så kan jeg måske komme ind. Hvis I kan... Okay, det kan du ikke. Det kan vi ikke. Vi får den her. Er I klar? Sådan der. Så slår vi. Må vi lige se den? Må vi lige se den? Der står Dennis fra Far til 4. Kan du godt her? Kort. Næste plan. Nej, forstå, hvad skal jeg sige? Bare sige. Oscar, hvad er højdepunktet i den her fest, synes du? Du filmer ikke nu. Det jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Klip lige ned ud, lort. Er det rigtigt, hvad vi hører, at du har mødt Dennis fra Far til 4? Til festen her? Ja, gud sørger mig her. Autograf. Skal han have en autograf? Det skal han da have. Oscar, Jeg vil gerne have en pande. du får kraftet af mig. Ved du hvad, ham her, han får en personlig af, fordi... Hvad var det, du kendte? Dennis. Hvorfra? Fars 4. Ej. Vi siger tak til Dennis. Jeg kan godt lov til at sige tak. Det her vil jeg gerne sige. Det er en bedste dag i hele mit liv. Hey, skal vi ud og drikke øl sammen? Det synes jeg nok. For Dennis, han behandler alle lige. Det ved jeg godt. Dennis, må jeg lige høre dig til sidst her. Hvordan har du det egentlig med at skulle give autografer sådan offentligt? Jeg har det bare sådan lidt. Lad mig nu leve mit eget liv. Vil du også have en autograf for Dennis fra Far til 4? Ja, helt sikkert. Har vi endnu en fan? Nej. Så kan vi ud og feste sammen. Ej, hvor fedt. Vise! Vi kan nu konstatere, at selve Dennis fra Far til 4 er ankommet til festen. Og jeg kan med andre ord sige, at Dennis har mange fans til festen. Alt det skulle jeg gøre, det forstår jeg. Vi diskuterer pigerne. I starten synes vi, der var rigtig mange lækre piger. Lækre piger. Men skal vi. så kom der en konkurrent på banen, som er svær at slå. William, han har været med i Far til 4. Det er en lille birolle. Far til 4? Så har han lagt stemme til, hvad var det? Substit. Hvad var det? Jeg kan ikke huske det. Jeg begynder at få en idé af, at der er nogen til den her fest, der synes, at det måske er lidt nederen. Er det en kendis? Der kan jeg jo ikke... Jeg bliver nødt til at pege på mig selv. Nå, Dennis! Dennis var det. Så ser man nemlig ikke, så jeg kan Og huske så det. kommer han der. Men det er jeg er den onde i folket, men det er ikke virkelighed. Ja, det er sådan noget, han skal sidde og blære sig med dig. Her. Han har kæreste på, han skal sætte sig ud på toilettet, drikke en øl og blive der, så vi andre Kan få han lov. spiller, hvis det er det, Ja, der er det ting, altså. Prøv at høre. Flø. Lad os få flø på banen. Det synes jeg godt, vi vil bringe på banen. Sådan her. Flø.